Velkommen til TVG. I dag skal vi først kigge på nogle ugens nyheder, og bagefter komme ind på nogle forskellige temaer. I sidste uge var der et voldsomt stormvejr, og vejene nær Gribskov Efterskole var ikke ligefrem sikre. Desværre var der også et vigtigt symbol, som led en dramatisk død. Har vi haft et dramatisk fald her på Gribskov Efterskole, og har nu en sjæl mindre. Skal vi flage for stangen? Nej. Lad os holde 10 sekunder stilhed. Tak for det, Mathias. Nu skal vi til en lidt mere seriøs nyhed, nemlig et spændende elevprojekt, som jeg ved, at eleverne rigtig gerne vil dele med os. Det er dig, Jacob. Vi er en stor gruppe elever, som her på Gribskov Efterskole har slået sammen for at lave en film. Filmen kommer til at handle om SWAT, som skal befri nogle gidsler fra nogle terrorister. Så hele skolen blev omdannet til en stor slagsmark, hvor vi dræbte folk og affyrede røgkanoner og var nødt til at slå brandalarmen fra. Det var rigtig fedt. Frank var med til det hele, og lige nu arbejder vi hårdt på at gøre filmen færdig. Så om kort tid, så vil I kunne se filmen live på vores YouTube-kanal, og det bliver rigtig godt. Og her er lige et klip af en lille del af filmen. Tak for det. Det er da spændende at se et projekt, som er elevernes eget initiativ. Det sker jo ikke så tit. Nu skal vi fortsætte med ugens fokus, nemlig elevernes uddannelse. Disse forberedelser har nemlig kørt på højtryk i de sidste par uger, da gymnasiet holder åben hus, og vi snart skyder OSU i gang for skolens 10. klasser. Hvad vil du efter 10. klasse? Jeg vil tage en STX på Køge Gymnasium. Hvad vil du efter 9. klasse? I 10. Ej, lidt gymnasium. Hvad har du om i projektopgave? Jeg har global opvarmning. Hvad vil du efter 9. klasse? Jeg skal i 10. I Ringsted. Og efter det, der skal jeg nok på HG. Hvorfor bruger kvinder ikke paraply? Fordi det ikke regner i køkkenet og soveværelset. Det var altså alt for i dag. Mange tak, fordi I alle så med, og vi ses igen næste uge. Vi ses. Hej hej!